Skal bare åbne. Det er toren, det skal være. Hvornår kommer træerne? Kommer om en måned. Og det er jo lige om lidt. Det er lige om lidt. Så skal vi åbne den. Ja. Jeg tager den der. Ej, fint. Jeg tæller lige, hvor mange jeg har. Meget rart. Jeg har 11. Hvor mange har du? 11. Så er en til. Jeg tager en til. Ja, så tager en. Jeg tror helt sikkert, den er syg i den der. Prøv lige at tage den sådan her. Ja, der er SIM-kort, der er SIM-kort. Det er det kort, det har vi. Nej, det glinter. Det glinter. Gemmer vi dem. Vi gider ikke alle de andre, vel? Og det her, det glinter sgu da. Det er godt. Det glinter. Er det fejl? Det er fucking godt. Prøv at se. Det er 2 kort. Jeg tror, vi har det første. Hvad? Ui! Det er sygt. Prøv lige at kigge derover. Jeg holder lige. Og så kigge derover. Alt der. Gør Det er sygt. Hvor meget koster det? Kan der også være en autograf af det her? Nej, ikke lige dem der. Var der ikke flere, der glintede? Jo, det der. Vil ikke det her? Ja, det tror jeg. Vi lægger alle de gode der. Jeg skal lige... Og jeg skal lige også pakke det der. Jeg var flere gode. Er du klar? Nej. Må jeg lige se? Må jeg lige se? Der er nu... Nej, det er en måde. Jeg vidste, der er noget godt i. Jeg følte, der er noget godt i. Er godt i? Men
den der. Arbejde. Og kigger vi der. Den der. Nej. Det er godt. Der er sådan en semi, ikke? Skal du have en autograf? Vi skal have en autograf. Der er en lige her. Er der en? Ja. Er der en autograf? Ja. Må jeg lige se, må jeg lige se? Måske er der noget. Må jeg lige se? Der er noget godt i, der er noget godt i. At der er noget godt i den der. Hvor jeg tror, det er den der, eller så er det... Den der derovre. Vi har den allerede. Ja. Nej, vi har... Jo, vi har den faktisk. 1. Jeg føler, der er noget godt i. Det er der. Er der det? Ja, der er noget sygt i. Nej, far. Det er fucking. Oj! Det er en autograf. Det er en autograf. Den er god. Vi har den. Jeg fik også det her. Den er også god. Jeg så den ikke engang. Det var bare sådan her. Så skal jeg sådan her. Den er også okay. Gå i med... Så gemme den. Hvorfor er det altid marketøj det ikke? Det gør jeg da. Ja, hvorfor? Jeg kan ikke finde noget at åbne. Jeg ved det. Se. Prøv lige at tage den til side. Ui! Fuck. Den autograf, du får 2 autografer i den. Tror du? 2 guld eller en autograf eller en guld. Jeg tror du får en guld. Jeg håber du får en autograf. Ui. Det er god den her. Ja. Det er lort. Det er lort. Vi ligger også den her. Prøv lige at kigge, man kan se det. Må jeg se? Ja, bare lidt mere. Sådan der. Lidt mere bare herovre. Okay. Ja, sådan der. Ui, den gemmer vi. Prøv lige at kigge, om der er noget godt i. Det er der. Ja. Det er der. Der er også noget i. Det glinter.
Prøv at hvis vi trykker den der snydepakke. Snydepakke. Den der snyde. Hvad er det for en? Den der, hvor vi fik alle den der, det fyldte næsten hele bordet. Ja. Hele vejen her. Ja. Det var for mig sygt. Det må være en snydepakke. Ja. Det tror jeg bare, det er noget, der er. Er det her fint? Ja, så fint. Oj! Oj. Ui! Ui! Det er en autograf. Det er en autograf. Det er en autograf. Autograf. Ui. Skal vi have den Det er i? faktisk en udvikling af en eller anden af dem der. Er det det? Det tror jeg. Du vidste den. Er der nogen, der bare får sådan noget her? Ja. Er der nogen, der... Han får også noget okay, ikke? Det er ikke kun... Så, du ser. Men. Har vi også fået det her? Ja, Prøv at kigge, om der er noget sygt. det er der. Det er der er 2 sygt. Det glinter. Nå, jeg ved ikke, om det glinter. Okay. Ui, ui. Glinter det? Det er en lortpakke. Er du sikker? Der er en på. Ui! Uff. Det er et hammergodt kort. Hvor meget koster det? Jeg ved sgu ikke. Det er 1000. Er du sikker? Fuck. Det er også fucking sejt. Må jeg se, om det er en autograf? Nej, det er det. Er det ikke? Nej. Må jeg se? Er du sikker? Jeg tror, det Ja. Jeg tror det. Prøv at se. Nej, det er ikke en skid. Nej. Nej, det er bare guld. Fuck, det er sejt. Det er det bedste kort Som vi har trukket. i kassen. Skal du se, Manne? Den er sej. Jeg skal lige se, om der er noget godt i. Det er der. Ikke så godt så.
Glint. Nej. Ja. Der er det ikke præcis sådan. Skal vi gemme den? Ja. Far. Ja. Jeg tror kort, vi har det der kort. Ja, jeg tror også. Ja, vi har det der kort. Ja, men hvad ved de autograf? Det kan man ikke få med. Altså. Kan man ikke? Nej. Det har vi. Ja. Men det er godt kort alligevel. Er du klar? Nej. Ja. Nej, det glemte jeg. Ja. Hvor mange har du tilbage? Jeg har Jeg har 4. 4. Jeg har 5. Hvad? Nej, jeg har. Ja. Hvor? Så jeg startede. Det ved jeg ikke. Du får i hvert fald en til. Ui. Åh. Det var sgu herregård det. Også den der. Nej, jeg sætter mig på bordet. Nej. Nej. Du sidder på bordet. Hvad? Hvad? Det var heldigt, tror jeg, den der. Ui. Må jeg se? Jeg skal lige se far. Må jeg lige? Uff. Ja. Ui. Ja, også god. Jeg har 4 tilbage. Mm. Og 3. Har vi fået god kort? Hvad? Hvad? Har vi fået god kort? Ja. I den der snydepakke, ikke? Jo. Vi har fået bedre end den. Har vi det? I den, så har vi fået... Ikke i den her. I den der anden, så har vi fået meget bedre. Har vi? Ja, jeg tror. Det er en guld. Det er en guld. Er det her fra etteren? Ja. Så er det ikke den. Det er toeren.
Genialt. Der var heller ikke noget i. Der var de her to. Ja. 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 Uff. Ja. Ej. Hvor mange har du tilbage? Det var 3. Godt. Ja. Det er far til. Ja. Hvad siger du? Så er der ikke så meget. Nu er det ved at være det sidste. Vi lægger dem bare til siden. Jeg lægger den herovre. Jeg lægger dem midt i det hele. Skal vi se? Ja, nu går det, jeg skal lige se. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Det glinter. En pakke tilbage fra. En pakke. Sidste pakke. Jeg håber ikke, jeg håber, jeg får nogle fucking sygt. Men det eneste vi kan få, det er så en her i guld. Kan du få den i Ja, kul? tror jeg. Okay. Ja. Ui! Ja. Hvad er det bedste kort, vi har trukket? Ja. Okay. Og andet bedste? Og den tredje, er det ikke? Den. tror jeg. Den her. Det tror jeg. Så. Sidste pakke. Sidste. Ui! Må jeg lige se. Her. Ja, altså.
Jeg tror, vi har det her. Ja. Seriøst. Ja. Skal vi se. Hvad her? Skal jeg også sætte dem her i? Nej, jeg skal nok gøre det. Til sidst, Susanne. Så er det slut. Der skal være noget. Vi har fået gode kort. Kom nu, Otto. Kom nu, Otto. Der er fået noget. Der er ikke noget sødt i. Er der ikke? Er der? Ikke så godt. Det er stille og roligt. Vi har fået gode kort i kassen. Skal vi vise, hvad vi har fået? Den her. Den er. De her to. Det er ikke så god. Den der. Den er sej, ikke? Den er ikke sej. Den form, der er. Der. Det var det, mande. Skal vi åbne en til en anden dag? Mm. Ja.